Michael, hvor er du? Ja, vi er herinde. Han udstillede jo hvert år på den fred, hvor han var medlem. Og dem har han solgt rigtig mange af. Mhm. Og det er jo naturligvis mest for hende. Nogle af dem er endnu flottere, synes jeg. Men det er svært at sige. Selv sådan noget. Ej, de er så smukke, de der. Ja. Og de der? Ja, dem skal du fotografere. Hvad siger du? De er så dejlige, de der billeder. Er de for gamle? Nej, de er dejlige. Dejlige? De ja. Der, de er pragtfulde. Ja. Kan du se dem? Jeg kan tydeligt se dem. Jeg kan prøve at gå tættere på. Kan du godt se dem? Ja, jeg kan godt se dem. Åh, de er pragtfulde. Ja. Det er sådan, de har hængt der lige siden vi flyttede ind. Har de? Nå, på samme plads? Ja. Ja. Plads. Ja, der er de hængt. Ja. Er der ikke så mørkt her? Nej, jeg kan godt få det. Jeg kan vise dig det bagefter. For jeg er jo meget ude efter at få lavet en udstilling, og jeg har snakket med børnene om det. Synes du ikke, jeg kunne prøve det, Michael? Jeg synes, det er forstået arbejde. Jeg overgår ikke mere. Jamen, det har jeg jo prøvet. Ja, det er jo også vores børn. Men de... Nå ja. Ja, der skal jo laves en udstilling nu. Hvorhen? Ja, det burde der laves nu. Ja, med det skal være nu. Det skal være nu. Ja. Tiden er den rette. Og det skal være med, for det første, mens jeg lever, ikke? Må jeg filme dig? Ja. Ja, ja det så... skal være nu, at den udstilling skal laves. Ja, det skal ikke? Være nu, fordi ja. Ellers bliver det for sent. Så bliver det nemlig for sent, ja. Ja, og... for så kan jeg pludselig ikke. Nej, så kan du ikke være med og hjælpe. Jeg magter ikke mere. Nej. Så det skal vi man... havde jo en stor udstilling i Køge. Ja. Og det var et utroligt arbejde. Det var det. Ja. Jeg var på Køges skitsesamling. Hvad siger du? Den du lavede på Køges skitsesamling. Ja. Det var så fint. Ja, skitsesamlingen. Det er jo rigtigt. Og så har vi jo også, så har jeg en... Så har vi noget, jeg skal huske at sige vi, for det er jo ikke ja, meget, nej, vi. At jeg har ganske meget spændende grafik. Ja. Ja, vi skal se noget af grafikken. Har du set noget af det sidste grafik? Det har jeg overhovedet ikke set. Skulle vi se det lidt på se. Ja, det? Ja. Ja. Men jeg synes lige, at vi skal huske, vi skal ikke glemme de der grafik. Ja. Men vi skal heller ikke glemme de tykke billeder der. Hvor jeg faktisk har tænkt mig at forære, måske forære, han gik ind hos Michael, han gik hos Hage Sporbæk. Sporing, er det ham? Kender du ham? Ole Sporing fra Akademiet? Nej, ja, Sporing, men ikke Sporing. Sporbæk hed han. Han bor op i Vendsyssel. Ha? Og han er meget begejstret for Hage, så. Ja, ja. Det er nogle af hans trykplader. Det er nogle af hans trykplader, ja. Ja, det er altså, han der har er virkelig tekstur, hva'? Ja, noget af det er jo... Det var da usædvanligt. Nej, det er ikke trykt. Hvis du har læst bogen, har du en bog? Jeg har bogen, ja. Og det er altså ikke trykt noget af det? Jo, altså... Jo, noget af det er. Ja. Vi ikke lige kigge? Ja. To, må vi ikke lige kigge i arkivet? Hva? Men det er jo klart, at... Må vi ikke lige trække nogle af skuffene ud og se? Jo, det må du. Skal vi se, det er en duft, den udstilling Kors. Hvad svarer du på fanden? Hvornår var den udstilling Kors til samlingen? 1990. Ja. Aha. Hvorfor kan den nu ikke løse? Nej, den ligger lidt mere frisk. Vil den ikke lyse? Det er altså smukt, de der. Vi skal lige tænde her. Jamen, var der ikke... Se her. Et ja, for søren. Der var hold da op. Ja. Jamen, hvordan må det blive at trykke sådan en? Der er, jeg har aldrig prøvet nej, at trykke noget, der er så... Nej, men det er også meget, at han laver flere ark. Altså, alle kan de vi der... prøve at se nogle af trykken? Ja. Fordi... Det kan man bedre se. Ej, hvor er det svært. Nej,
blev han sandelig også. Han fik det hele. Og han har jo virkelig sat sig spor i alle de elever og alle de mennesker, han har uddannet og inspireret til billedkunsten. Der har han jo virkelig gjort. Det er meget taknemmelig for. Det er jo altså... Det er virkelig godt. Ja. Mere kan man ikke drømme om jo, her i livet. Nej, men det er samtidig... Jeg tror, vi skal trække os tilbage nu. Jeg kan godt blive det lidt bedre, Michael, indimellem bliver det så bedre. Fordi jeg synes, de har på en måde taget hans liv. Jo, men han er Forstår du, hvad jeg mener? Altså alle de der, det pædagogiske side med undervisning og... Jamen, han har jo haft et fantastisk liv. Det har han jo. Han vil jo det. Ja. Han vil jo bruges. Jamen, han vil jo have det sådan. Ja, ja. Mener du det? Ja. Han fik det, som han selv ville have. Du mener, han har levet for andre mere end for sig selv, eller... Han gjorde mere for, han var interesseret. Det var han meget om at gøre. Jamen, er det ikke en gave, de mennesker, der er så idealistiske, at de brænder for noget så seriøst, så de gør noget for andre, er interesse for andre, frem for at mele sin egen kage? Det fortæller jo noget om ham. Noget smukt om ham, ikke? Jo. Det er rigtigt. Det er jo det, der er unikt. Men... Så det har han nok villet. Det tror jeg, Helge har haft et par det tror jeg. Og han har været villig til at betale prisen for det. Ja. Bare så ærgerligt, at han skulle dø på den voldsomme måde. Ja, men altså, det var jo bare ham. Også det. Det hørte sammen med ham. Jeg kunne ikke gøre andet. Jeg kunne ikke gøre noget, Michael. Du gjorde jo alt, hvad du kunne. Og det har du gjort siden også. Ja, det har du. Det er noget, du ikke du begynder at bevrætte dig noget som helst. Du gjorde alt, hvad du kunne for ham. Ja. Det gjorde du. Og det har du gjort også efter hans død. Du sørgede for, at alle hans ting blev anbragt på de rigtige museer. Ikke? Ja. Det må være et stort arbejde. Ja, det har det været. Og taget mange år. Ja. Er det nogle af dem, der tror jeg ikke, hvad? Er det hernede? Måske det er bare, bare papir. Ja. Nå, hvad søger du efter, Michael? Jamen, nogle af de der løjeteknik-trykkene. Ja. Jeg skubber den ind. Ja. Oj, det. Altså, jeg tror, de er i den. Det er pladerne, og der har jeg jo lovet ham, og det var jeg nødt til, at jeg måtte ikke lade dem komme ud i omløb, så skulle jeg hellere give dem. Mm-hmm. Hellere give dem? Ja. Ja, for eksempel til museet, hvis de præcis, vil have dem. Ja, præcis på den måde, frem for at nogen begynder at trykke. Ellers skal de finde på at eftertrykke. Ja. Tror du ikke, der er tryk her? Det var den. Nå, det ligger bare over. Ja. Her er nogle tryk. Ja. Okay. Kan vi ikke prøve der er nogle tryk der. Ja. Det kræver jo simpelthen en flere dage at se de her. Ja, det gør det. Men her kunne vi se en enkelt mappe. En enkelt mappe, ja. Okay. Ja, Michael. Ja. Ja. Hvad er filosofien bag i korte træk, Michael? Er han laver på den måde? Jeg har aldrig lavet grafik på den måde med ophobninger. Altså, det er ligesom nej, men det er jo også specielt for ham. Ja, det er jo helt... Der er nogen, han har trykt, der er altså tre stykker papir, må han lægge på, fordi de er så ophøjet. De er så ophøjet, ja. Det har vi jo ikke set endnu. Det er, lad os lige se engang. Jeg har en også hjemme. Der var en måske. Nej. Der er noget der. Der er noget der, ja. De er så fantastiske. Men det er jo klart, de stejlede jo de fleste gamle grafikere, da de så Helge begyndte at lave sådan noget mærkeligt noget. Ja, det må have været helt... Ja.
Men det er heldigvis, har Erik Fischer sørget for, at de blev repræsenteret. Ja, i Korsisk Samling. I Korsisk Samling, ja. Ja, der har de en god, jeg har også fotografieret nogle. Der er de en god samling. Det er også nok i bogen, ja. Men, fordi det er jo ikke til at lave sådan noget. Der var ikke, det er jo et kæmpe arbejde. Det er det, ja. Hvordan kan man dog? Jeg har jo også nogle kasser stående med ting. Se, der er jeg. Ja, fantastisk. Der er jeg ikke med det, jeg vil også tænke. Ja. Jo. Ja, det er den der, du elsker. Den kender jeg godt. Ja, den er så flot. Og der, kan du... Er den ikke flot? Den er meget, meget smuk. Det er ikke ordet. Den er så smuk. Ja. Og så gjorde han det mærkelige, at han lavede en serie, som hed 8. Ja. Og han startede med at lave noget meget enkelt. Og så kørte han videre, og så til sidst så endte han med at gøre den færdig i nummer 8. Åh oh, ja, så man så hele processen, forløbet, ja. Så man så hele processen, ja. og for hver gang, så lagde han noget nyt til. Så kom der en ny, ja. Ja, ja. Han kunne og lægge den det ovenpå. Hele, den har jo selvfølgelig Peter fået. Nå. Ja. Men han har jo godt lånt den ud, men ja. Det er jo børnene, de har jo været meget varsomme med sammen, at komme af. Flere lag. Ja. Og der skulle han ikke trykke dem. Ja. Nej, det kunne han ikke, men han måtte lige en flere lag papir sammen, for at papiret fik en tykkelse, der skulle bære det. Ja, relief. Den ja. Ja, men det er jo det gode papir, det dyre papir, det er klart. Det er jo så små nuancer, ikke? Jo, det er jo det. Og den er meget smuk, synes jeg. Ja. Jeg har en stor en, men den der, synes jeg, er helt fabelagtig god. Jeg har rigeligt lys, ja, så den kan tage det meget fint. Ja, jeg har ikke set nogen grafikker, hvor det minder om hans kunst her, måde at arbejde på. Nej, det har du ikke. Det har jeg aldrig set før. Det er nyt for mig. Ja. Jamen, der er heller ikke nogen, der har lavet det før. Nej, det må der jo ikke være. Nej. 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 Det er der heller ikke, og det fik jeg netop ikke nok ud. Nej, det er jo... Han er også en slags videnskabsmand, kan man sige. Det er han. Er det det, der er unikt ved Bertram, at han er på sådan et niveau, hvor han forsker i tingene? Er det den, vi så? Ja. I begyndelsen? Jo, for er det en fin ting. Ja. Der er ikke nogen titler til, vel? Eller? Nej, det har han aldrig brugt. Det har han ikke brugt, nej. Det er jo non-figurativt, ja. Så er der jo ingen titler. Nej, det vil jeg... Eller poesi eller noget sådan. Ja, poesi er der nok i, men... Ja, men man ikke... kalder det ikke en. Nej. Sådan. Jeg synes, den er superb, den der også. Ja. De to er det den der lukkede døre, er det? Det ved jeg ikke, hvad hedder. Ja. Men de har et navn, mange af dem. Ja. Fordi vi snakkede om, hvad skulle vi kalde den til? Helene, hvad mener den også? Ja. Nå, har de et navn? Ja, mange af dem har. Når de har et navn? Det har jeg aldrig hørt. Det har Michael aldrig hørt. Nej, men det er heller ikke givet, at de har. Nej. Fordi det er jo alt det, der var problemet med de udstillinger, at der var ikke rigtig ordentligt nogen titler andet, end man kan sige Nye for Havnen eller sådan noget, ikke? Nej, den er også flot. Jamen, det bliver bagsiden. Den har jeg også sat i. Men man kan jo sætte dem i ramme. Jeg har... Men det kan du ikke. Du har så mange. Bortset fra museet, så har vi ikke solgt nogen af de der. Nej, det har jeg ikke. Jamen, det... Og så... Jeg tror også, det er nogle ældre ting, er det ikke? Jamen, hvad skal man gøre? Jamen, det er altså, du har gjort alt, hvad du kunne. Hvad? Du har gjort alt, hvad du kunne, to. Nu må du slappe af. Ja. Jeg synes ikke, jeg har gjort nok, Michael, og jeg synes slet ikke, at jeg har opfyldt hans ønsker, fordi der var mange ting, han sagde sådan og sådan. Så må han så ikke gøre. Ja, men du må det, ikke gøre det. Han sagde så meget. Ja, og jeg sagde nej, og så sagde han, så måtte jeg jo en gang imellem sige, jamen, det kan jeg ikke opfylde. Eller. Nej.
Men altså det kræver, synes jeg, hvis man skal arbejde virkelig med det, så er man næsten nødt til at have det for sig. Ja. Jo, det er rigtigt. Er det rigtigt? Jo. Det er ikke noget gjort med, at du bare, eller I bare sidder og kigger. Nu kender Michael det ud af en. Ja, er det det? Jamen altså, jeg synes, de der små ting, men, ja, du kan jo også se, du har, det er jo længe siden, du har set dem. Ja. Og pludselig så står, så ligger de der. Du har også set det der reliske minder nu. Åh, ja. Ja. Og så var han jo også en fin keramiker. Er det billedet, du ser? Nå, det er den der. Ja, er det Jeffet der? Ja. Jeg synes nok altså, som grafiker, der har han uovertruffen. Ja. Men hvor skal man fortælle? Hvem skal man fortælle det? Ja, hvem skal man fortælle det? Ja, det burde de, altså. Nej. Hvor meget materiale er der til, at ja, der er til en større udstilling? Til udstilling? Ja. Og altså, der... det kommer an på, at man vil have en udstilling, hvor det kun handler om grafik. Ja. Eller man vil blande det. Præcis. For eksempel har han en serie malerier, som i mange år, der tænker jeg, hvad er det nu for noget, han laver der? Ja. Så pludselig så synes jeg, jamen det er jo fantastisk. Det er spilletræner. Ja. Det men det har været svært. Det har været svært. Og det har også været svært for ham selv. Jeg forstår slet ikke, han har kunnet. Der er også de der collager med farvet papir to. Er der nogen liggende dem? Det var alt sammen det gode papir, det lavede det på. Mm. Det er jo klart. Ja. Man skulle næsten filme den i... Nå, på den måde. Ja. Det var da utroligt. Lægge den der på, det var da utroligt, hva'? Ja. Skal lægge den på noget vidt, så kan se det ordentligt. Ja. Ind på papiret, men... Det er jo som en by. Ja, det er måske, ja. Så har jeg den her. Michael, som jeg havde tænkt mig at give til museet. Ja, der er det akkurat, eller hvad? Men jeg ved ikke rigtig, om det er klogt eller dumt. Jo, hvis de vil have. Hvis de har plads til det. For eksempel Kolding. Nå, ja, et af de andre. Her ser man en plade. Men det er rigtigt. Det skal altså være snart. Ja. Hvis nogen skal tage sig af det. Så med nogle museumsfolk. Det må der da være. Jamen det er jo døde. Er de gået bort, ja. Altså, de er jo væk. De er væk. Der er jo en ny generation, der er trådt til, som ikke kender noget. Der er en ny generation, ja. Måske kunne man knytte ham sammen med nogle af hans samtidige, og på den måde... Jamen, de er jo døde. De er døde, ja, men er hans kunstnere, mener jeg, er andre, han havde et slægtskab med. Ja, det skulle man tro. Det ville være dejligt. Men... Ja. Som Mertz og sådan noget. Mertz, for eksempel. Ja, det var en af hans nære venner. Så kunne man måske lave et koncept med en 2-3 og se det i forhold, for ligesom at belyse, hvordan... Ja. At det kunne være en indgangsvinkel, hvis det... Det synes jeg ville være en god idé. Det ville være en god idé. Ja. Så kunne det for eksempel være Mertz og måske nogle andre. Ja. Ja. Men mener du, at man måske skulle blande det og have maleriet? Ja, det er generationen. Ja, eller have en indgangsvinkel. Men jeg vil helst have en udstilling alene med Helge, ikke? Mm. Det er det bedste. Men for ligesom at få en pædagogisk indgangsvinkel til det, så folk kan placere ham i... Også fordi de andre er mere kendt, ikke? Ja. Så trækker det jo nogle flere mennesker.
Også til at opdage ham, ikke? Ja. Vi skal også se hans atelier herinde. Ja, vi skal også se atelieret. Var Helge Bertram ikke den eneste billedkunstner, der var rektor også for akademiet? Har jo, det var han faktisk. Ja, ikke? Og det var unikt. Han, jo. Han var det jo også i to omgange. Han var det jo længe. Var han det to omgange? Ja, i to omgange var Helge. Ja, ja, men han, jo, det var rigtigt, men han blev rektor sit på slutningen. Ja, på slutningen. Der var han rektor, men ellers så var han jo... Den, du kender godt den kunstpædagogiske skole. I ja, jo. Den har jeg stor respekt for. Ja, og det var jo hans, det var jo hans liv. Det var hans hjertebarn. Det var hans liv. Det var og det tog timer, og det tog livet. Det gjorde det, ja. Jamen, det Holstebro var det jo også livet. Og det synes jeg også ikke, men det kan godt være, at vi tager fejl. Det kan godt være, at han selv synes, at det var det. Det var så det, jeg gerne ville. Ja. Det kan godt være. Men, Nå, at du mener, at du tager fejl, at han ikke vil forfølge sin billedkunstneriske karriere, eller hvordan? At han mente, at kunstpædagogikken var det, han ville? Nej, fordi han blev ved med at male også. Ja, ja. Og lave kæmpe. Men altså, jeg ved ikke rigtigt med den der svømmehal, den var jo fantastisk. Ja. Men den har jo taget meget af hans liv fysisk. Ja, det er klart, for han brændte jo alle stenene selv. Ja, han gjorde det hele selv. Han brændte alle stenene. Det er jo glasurene. Jamen, det har jo været et julemandens fabrik for en mand. Det har været uoverkommeligt arbejde. Nej, men han var jo nok ikke helt enig. Han havde jo nok nogle murer. Jo, men alligevel var det et projekt, der tog. Så sovede han altså ovenpå dem alle sammen. Hvad gjorde han ovenpå? Jamen, når han tager magten, så lå han ovenpå og sov. Lå han ovenpå? Nogle gange er det ikke rigtigt to. Når han har arbejdet med murstenene. Jo. Ja, det hente. Han arbejdede jo. Det er jo imponerende. Ja. Alt, hvad der fandtes. Han var et med sit værk. Ja. Jamen, det gjorde han. Ja. Det var hans store interesse. Prøver, ikke? Det er nogle af... Altså prøverne. Ja. Ja. Det er mosaikerne. Han lavede jo mosaikker også. Ja. Det er jo meget fine mosaik pastelfarver her. Ja, den der er heller ikke noget. Nu er der kommet noget løst. Ja, ja. Der ikke hører hjemme, og den der heller ikke. Er det fra arbejde lige til den svømmehal der? Ja, det tør jeg ikke sige. Nej. Det kan jo være til nogen, at han har lavet store billederne mosaikker. Billederne fra svømmehallen, det skal vi jo. Det er et kapitel for dig. Ja, det, ja. Og så de der mosaikker, som kom til... Et hav af billeder, ja. Til Skovgårdmuseet. De store mosaikker. Ja, Skovgårdmuseet. Ja. Men det nytter jo ikke noget, når de ikke... De udstiller dem ikke. De siger, de tør ikke udstille dem. Nå, hvorfor ikke? For så bliver de slået i stykker. Nå. De tør ikke sætte dem ud på gaden. Nå, nej. Og det er sikkert rigtigt. Ja, vel, ja. Så skal de jo være indendør. Derfor er de opmagasineret med henblik på at indbygge dem i en bygning. Indendørs, ja. For de købte faktisk tre mosaikker, eller det var jo klart, hvad før der gjorde. Ja. Men de står bare et sted gemt hen. Ja, det er jo synd og skam. Det er ikke til at bære. Nej, det er ikke til at bære. Nej. Det skal bruges, og det skal ud og ses. Ja. Ja. Og man kunne, så de billeder, man arbejdede både med olie og sten. Ja. Det er så atelieret. Ja, det er atelieret. Ja. Altså det der, det synes jeg også er et interessant billede. Det er det. Det er ligesom hans plader. Ligesom lava. Ligesom lava, ja. Ja. Og så lavede han sin egen farve også. Og det er så simpelthen det der mosaiksten. Hvad siger du? Det skal med stenen. Ja, det er et pragtfuldt billede.
Det er mega godt. Ja, og jeg har også samtidig tænkt, og det burde jo egentlig være hans. Men jeg er jo egoistisk nok til at beholde den. Det er et mærkeligt billede, ikke? Jo, det må man. Det er dristigt. Ja. Det er meget dristigt. Jeg skal tæt på og tage nogle detaljer. Ja, og stenene der. Ja. Det får mig til at tænke på mur og rum, der er jeg jo gået. Nå ja, ja ja. Det er jo. Hvorfor jeg er sådan her? Ja, ja. Så er det sjovt her på den anden side, at det er hans tidligste billede. Et af de allerførste billede, han malte. Er det det? Nå, det allerførste billede. Det var 1936. 1936, ja. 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 Det var sjovt. Og det har han malet op fra hjemme fra pigeværelset. Nå? Kig ned i gården. Det, jeg fandt det forleden. Hvor er vi henne i København? Er det København? På doseringen. På doseringen, ja. Ja, ja. Og malet fra pigeværelset. Ja, ja. Ja. Det er så sjovt. Ja, det er sjovt. Og så har han selvfølgelig fået en ramme, som hans tanter har givet det. Nå, det har tanterne gjort. Ja, det er jo klart. Ja, de har ville ofre lidt på maleriet og på det indrammet. Og så har han sådan nogle, ja, sten. Det er nogle af prøverne fra Østerbro. Fine glasurer. Det er den, han selv har lavet glasurer. Ja. Altså, hvis du tænker på inde foran netop Ole Haslunds hus der, ja. Det, som Bjørn Nørgaard lavede, der fik han lov til at bruge Helles glasur. Gjorde han det? Ja. Nå. Ja, ja, fordi jamen, han så kom og spurgte Helle om Thoreau, så sagde han, jamen her, værsgo. Ja. Ja, vel. Det må jeg sige. Og det gav han til Bjørn Nørgaard. Ja. Jamen, det er jo rigtigt, fordi det der tårn ude ved, du ved, ude i Ballerup, eller hvor det er. Det, jamen, så du behøver ikke at bare kigge og bruge, hvad du vil have. Ja. Men det er jo også det inde på strøget. Altså, og det er også det på strøget. Det er også det der, som er... Det er så smukt. Ja, det er altså også, hvis nogen vil have nogen af dem. Så, ja, jeg tror godt, jeg vil have en. Så skal de gemmes, ja. Men det vidner jo også om, hvor respekteret at han var, når nogle af vores dygtige kunstnere skal bruge, så må de jo gå til ham, der har viden. Det var en religiøs tanke, han havde, ikke? Altså, jeg har fået det for en ting, jeg giver igen. En religiøs tanke, kalder du det? Ja. Ja, hvor man tager ikke penge for det, man får. Ja, han siger, jeg har fået det for intet, jeg giver det igen. Og man giver det for intet. Ja. Det er den rette holdning. Ja, præcis. Det var sådan set hans liv. Det er den smukkeste gestus, man kan. Ja. Er det? Ja, det er jo det. Det var det ægte. Det er det ægte. Ja, det er det. Og det var det, han havde i sig. Ja. Og det var det, der mange gange sled ham ihjel, ikke? Ja. Vi kender det. Alle de der kemikalier, han indåndede. Nå, det var også det, der gjorde, han døde af alle næsten, ikke? Det var, tror du ikke, to, at han blev forgiftet af alt det, han havde indåndet gennem årene? Ja. Når han lavede du tror, det har været lidt noget belastende? Ja, det tror jeg, det har også været med til det, ikke? Det var ikke bare det. Ja. Man siger en gang, hvor smukt det er, ikke? Ja, det er smukt. Må jeg få den, to? Jamen, du må få den? Ja. Ja, selvfølgelig. Fordi jeg har nemlig... Mor, har du jeg har engang fået nogen, men de er blevet væk, nemlig... Ja, men så skal de skal næsten mures. Skal de bare stå fremme? Eller ja. Jeg tænkte på mit bord. Ja. Ja. Hvis du boede et hus, så kunne du mure dem ind i væggen. Ja, det tror jeg er synd. Ja, altså, det er synd. Ja, så kommer jeg over det. Ja, det går vel. Ja, nej, det vil jeg ikke. Jeg bor i et træhus. Det ja, det skal jeg ikke. Nej. Ja. Men, skal jeg holde dem fast? Du? Nej, men jeg har fået den. Du har fået den op? Ja, jeg har filmet den. Har du også nogen? Ja, jeg har ikke nogen. Jeg har ikke noget af Bertram. Ja, men det er virkelig. Men de skal jo udstilles også.
Det skal de. Altså på en udstilling, der skal man jo fokusere på hans videnskabelige arbejde med farven og så videre og, ja, og teknikkerne og, og alt det skal der jo pædagogisk vises og, og, og formidles, fordi det var det, der var unikt ved ham. Og også hans pædagogik i øvrigt, hans måde at undervise på. Og der skulle jo sættes fokus jamen, også på det. Jamen det synes jeg er så dejligt, det man begyndte at få øje for. Er man det? Ja, jamen, fordi jeg har fået for eksempel, det er ikke penge, det er måske 200 kroner, jeg har fået tilsendt. Ja. Fordi de har holdt bugt hans, hans teori til en forelæsning. Mm-hmm. Og det viser, at der er altså nogen, der vågner op. Der er nogen, der vågner op? Ja. Og det er jeg meget glad for. Går til kilden, og men, hvor de kan få noget at vide. Derfor synes jeg også, at det er meget, meget vigtigt for børnene, fordi det er ikke så nemt. Nej. Svært endda. I den her verden. Ja. Og som den er lige nu, hvor det hele er populisme og overfladisk. Ja, ja. Sensationer og alt det der. Ja, netop. Ja. Effekter frem for indhold. Ja. Ja. Men det er jo meget godt, at jeg er kommet ind på de der den ting, som var en del af hans liv, fordi det var sådan, han var. Det var sådan, han var, ja. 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 Og han, han kunne for eksempel godt finde på det billede dernede i spisestuen. Ja. Der var en af, af de der, der gik rundt ude i og drak så fuld hver dag. Og han elskede det billede, men så sagde han, hey, jamen så, så må du få det. Nå, var han sådan, ja. Så sagde han nej. Der sagde jeg altså nej. Nå. Det vil jeg ikke have med til. Sagde du stop. Men, men ellers så. Er, er det en model, han selv har lavet der? Ja, det er børnene. Nå, det ja, det er Peter. Han, han er jo arkitekt. Nå, det er hans søn, der er arkitekt. Ja. Ja, så det er en af børnene. Ja. Ja vel. Nå, det er går i generne. De er ja, også blevet noget det. Ja, det med, med, med billedkunst og arkitekturen. Ja. Ja. Og det står vel, som da han arbejdede her? Ja, stort Helge. Set. Stort, stort set, ikke? Jo. Ja. Og så alle de sære ting der. Ja. Det er så svært. Han, han faldt, og han, han fixerede det. Han fixerede det, ja. Hvordan løjede han det på, eller limede, eller hvordan? Hvad siger du? Hvordan har han fixeret det? Har han, han løjet det på? Løjet det på, ja. Det der, det er jo, det er jo fotografi. Men ja. Det der er løjet fast. Det er løjet fast. Ja, og den her for eksempel, den er helt fantastisk. Alle de der. Den er testamenteret Bjørn Nørgaard, men jeg ser ham jo aldrig. Er den testamenteret til Bjørn Nørgaard? Ja. Nå. Nå. Fordi men han var vores ven i en lang periode. Vi, var han vi det? Var ja. Samtidig i, i Paris. Vi boede i Paris samtidig. Nå. Og så blev vi gode venner. Så, men du ser ham aldrig, så. Nej, det er jo ikke så nemt. Så, men altså, jeg har en pige, som har lovet at give ham den, hvis jeg skulle. Så hvis han hører om det, så kan han komme og hente den der? Ja. Ja, vel. Men det kan jo være, at hvis han ser den her film, så. Ja. Jeg optager her, så, så kan det jo være, at han en, får det at vide. Det er en arkitektpige, hun, hendes, hun, Peters første kone, hun er gift med. Ja, men hun ved det. Ja. Hun vil gerne selv have haft det, det kunne hun ikke få. Men så er der de der mærkelige billeder, hvor han pludselig. Ja. Og det er så svært at forstå. Der er ingen, der forstår, hvorfor. Hvad forstår de ikke ved dem? Jamen, hvorfor går han ud af sin den stil, eller det, han bare synes de, at han prøver på noget nyt der? Ja. Er det det? Ja. Jamen, det gør alle folk, alle kunstnere, der holder sig levende og i gang. Ja. De prøver hele tiden kræfter med noget nyt, og det de ikke kan, og prøver det. Ja. Hvor det er kun dem, der efterligner sig selv, de er jo gået død. Ja. De sidder stagnerer jo. Ja. Og det er jo det, man vil have. I verden er det samme og det samme og det samme. Yeah. Men det er jo fuldstændig uinteressant
for kunstnere selv at reproducere sig selv, frem for at forske i nye retninger. Hvad er keramikken her? Kunne du ikke have noget af det? I en keramik. Nej, Norsk. Det er ikke en glød, der er i det. Ja. Nej, det er helt sådan en bronzeglans. Ja. Jeg har jo givet, du ved godt, jeg... Ved, hvor er det smukt. Det er altså smukt. Må jeg få lidt under skolen også? Sådan, ja. Ja, sådan. Kunstnerne har fået en del. Ja, det kan du så sige, ja. Ja, det har og de gjort. De fik blandt andet skole, hun fik lov at vælge ud. Ja. Den gamle, hende der var der før, hende der er der nu. Hun har, men dem ser man jo heller aldrig. Hvor er de henne? Udstiller de heller ikke dem? Ej, men det er længe siden, du har været derinde, er det ikke? Hvad? Det er længe siden, du har været på Kunstindustrimuseet, Designmuseet. Ja, det er der også. Så ved du hvad, man skulle låne alt det, der er forskellige steder. Hvis man lavede en stor samlet udstilling med Helge, så skulle man låne også det, der var på Kunstindustrimuseet, til den store samlende udstilling. Ja. Det tror jeg godt, de ville. Så man får et billede. Ja, og så tror jeg, man vil reetablere respekten og fokus og interessen på ham. Det fortjener han sandelig. Ja. Men har du ikke nogen af hans foto, som Henrik kunne se? Hvad siger du? Nogen af hans foto? Jo. Der er jo en stak foto. De fik jo, jeg tror, 100 store foto ude fra havnen. Og så har jeg liggende her, så har jeg været udstillet. Det er vel også derude fra. Ja, det er flot, ikke? Jo. Det er tydeligt et tavlebillede. Ja. Og det fra hvilken havn, hvor han havde... Ja, det her, han arbejdede jo mange år ude i Skudehavnen. I Skudehavn? Ja, han sådan og derefter over i store havn. Et lille atelier der, ja. Det er en fantastisk verden derude. Ja, det er jo en vildt verden. Jeg var helt betaget af det. Ja, og du har besøgt ham ude i Skudehavn? Ja, flere gange. Ja. Jeg har fotograferet, lavet en masse fotooptagelser af det. Du har lavet, ja. Det har jeg altså, fordi der lå jo sådan rundt omkring sådan noget jern og sådan noget. Ja, det var det. Fantastisk. Man fik ting fra ærerne. Ja, og det tog heldigvis også op. Ja. Sådan noget som det der. Ja, præcis. Den lille der til Nørregård der, ja. En herlig ting. Man kan jo godt, der er jo også lidt Robert Jacobsen, undskyld, jeg siger det. I tingene? Jamen, det er altså, man skulle, nu er det bare flat, ikke? Jo. Men altså... Robert Jacobsen var jo også en ældst ungdomsvenner. Så man kunne også lave et slægtskab. Altså, man kunne godt binde lidt sammen. Ja. Det er ikke for at degradere Helge, men altså med Robert, ikke? Jo. Ja, det er dog i familie på en eller anden façon. De havde også en vis sjældig forbindelse. Ja. Og Robert Jacobsens grafik, den er jo kedelig, men der er Helges jo 100 gange mere spændende, end hvad Robert nogensinde. Han prøvede med en møtrik måske, Robert. Det kan være, at han har fået inspirationen fra Helge jo. Men han mestrede jo slet ikke det medie, som Helge gør her. Men de blev, det er sjovt, at du siger det, for de blev venner til sidst. Det blev de, ja. De var jo fjender. Var de fjender? Ja, jamen, det var fordi, de var konkurrenter jo på en eller anden måde. Ja, altså, hvem der så har følt, det var måske Robert, der var bange for den anden, eller hvordan det var. Jeg ved ikke. Nej. Ja. Men de blev dog for venner til sidst lige frem. Ja, altså fordi det må man sige. Dejligt. Ja. Det er sådan en lille... Og det er en, han har lavet. Der findes jo utrolig mange billeder, også fra havnen. Ja. Ej, tryk igen. Ja. Den er udtryksfulde. Meget udtryksfulde. Der er sådan noget helt surrealistisk over den, faktisk. Ja, det er der netop, ja. Også fordi den virker som afhugget hoved. Et afhugget hoved, jo. Han stiger ligesom indad. Ja, han drømmer indad. Det er en totalt introvert udtryk. Det gør det også lidt surreal, sådan en indre verden, den peger hen på. Ja, der står der 40. Er den på 1940? Ej, den må være tidligere, tror jeg.
En unik, en perle. Ja. To, en hvor, perle. To. Prøv en gang at se. Hvor er den smuk, den der? Hvad vil det? Det er, vi snart skal gå. Det er en af Helges tidlige grafiske tryk. Åh, det er jo... Er der nogen? Vent, Lise, hvad var nu, der... Fandt du det inde i spisestuen? Men det lå lige her. Nå, men så er der nogen, der har kigget på det, ja. Nå. Det er rigtigt. Det fik jeg, at da Blædels mor døde. Nå. Det havde hun været. Hun var de unge der, de var selvfølgelig venner med hende. Ja. Den der. Er det Niels Blædel eller Leif Blædel? Ja. Jeg ved ikke, hvad det er for en af dem. Nej, der står jo, hvem der har... Jeg så det hele, der har trykt det, men der er en, der har tegnet det. Og det er det også. Jeg mener, der også står Bertram på. Jo. Hvad står der? Ja, det er vel Bertram. Der står Bertram. Jo, det er Helge, ja. Der har lavet det. Ja, ja. Det er det. Han har både trykt og tegnet. Det er bare atypisk for ham, ikke? Det er bare igen... Ja. En anden side af ham. En anden side af ham, ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Og der har han jo også, det har han jo så faktisk nogle sider, som slår folk med undren. Ja, og det er jo dejligt, ja. At han er så alsidig. Ja. Ikke? Og det er jo rigdom. Jamen det gjorde han, det kunne han det der. Det kunne han. Ja. Og det beviser jo, at han var jo... Og han levede, han havde jo stor modstand af familien i der, mange år. Var der stor modstand? Ja, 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 fordi han tjente jo ingen penge. Nå, på grund af det med pengene, ja. Ja. Ach ja, men og det er jo ikke tilværelsens mening. Det var et stort mening. Spørgsmål, tjener du noget? Ikke? Nå ja, som de spørger mig, kan du leve af det? Så siger man, nej, det kan jeg jo ikke rigtigt. Det er godt, du har en kone, der tjener lidt penge. Ja. Jeg var lige blevet sygeplejerske. Nå, ja vel, ja. Ja. Jamen, Helge er jo på bygmesterskolen. Det var jo, de men så blev han professor. Det har de nok. Og det han... Så blev han professor, ja. Ja, så gik det godt. Så fik de fornyet respekt. Ja. Ja. Og rektor... Ja. Blev han sandelig også. Han fik det hele. Og han har jo virkelig sat sig spor i alle de elever og alle de mennesker, han har uddannet og inspireret til billedkunsten. Der har han jo virkelig gjort. Det er meget taknemmelig for. Det er jo altså. Det er virkelig godt. Ja. Mere kan man ikke drømme om jo her i livet. Nej. Men det er samtidig... Jeg tror, vi skal trække os tilbage. Nu jeg kan godt blive det lidt bedre, Michael, indimellem bliver jeg altså bedre. Fordi jeg synes, de har på en måde taget hans liv. Jo, men han har forstår jo du, hvad jeg mener? Altså alle de der, det pædagogiske side med undervisning og... Jamen, han har jo haft et fantastisk liv. Det har han jo. Han vil jo det. Ja. Han vil jo bruges. Ja, han vil jo have det sådan. Ja. Mener du det? Ja, han fik det, som han selv ville have. Du mener, han har levet for andre mere end for sig selv, eller? Det gør han gjorde begge. Det er det. Han gjorde mere for, at han var interesseret. Det var han meget om at gøre. Jamen, det er ikke en gave, de mennesker, der er så idealistiske, at de brænder for noget så seriøst, så de gør noget for andre og er interesse for andre, frem for at mele sin egen kage. Ja. Det er jo det fortæller jo noget om ham. Noget smukt om ham, ikke? Jo, det er rigtigt. Det er jo det, der er unikt. Så det har han nok villet. Det tror jeg, Helge har haft det tror jeg. Og han har været villig til at betale prisen for det. Ja. Bare så ærgerligt, at han skulle dø på den voldsomme måde. Jamen altså, det var jo bare ham. Også det. Det hørte sammen med ham. Jeg kunne ikke gøre andet. Jeg kunne ikke gøre noget, Michael. Du gjorde jo alt, hvad du kunne. Og det har du gjort siden også. Ja, det har du. Det må du ikke begynde at bebrejde dig noget som helst. Du gjorde alt, hvad du kunne for ham.
Ja. Det gjorde du. Og det har du gjort også efter hans død. Du sørgede for, at alle hans ting blev anbragt på de rigtige museer. Ikke? Det må have været et stort arbejde. Ja, det har det været. Og taget mange år. Ja, ja. Ja.